Hej alle sammen og velkommen tilbage til Losberg. I dag skal vi have ændret vores planer. Jeg har som sædvanlig screwed up big time. Og hvis vi lige prøver at kigge her, så har jeg jo hele tiden kigget herop. Hvornår kan vi høste? Det er jo slet ikke det vi skal høste. Det vi skal høste, det er sojabønner og majs. Det er faktisk først lige her. Så der går faktisk helt ind til dag 5, inden vi kan gå i gang med at høste det her. Og så har vi også lige nogle roer og nogle kartofler. Så vi skal have fundet på noget andet at lave ind til. Og jeg har fundet et rigtig godt job. Og det kræver, at vi lige kører ned til vores forhandler. For der har jeg nemlig lejet en maskine, som vi skulle slå græs med. Og det er for lige at prøve den af. For at prøve, om det er bedre at slå græs med den, end det er at slå det med vores Lelly skårelægger. Så jeg har faktisk fundet en rigtig gammel, nostalgisk slåmaskine, hvis man kan sige det sådan. Og det blev rigtig sjovt at prøve at køre med den. Den har godt nok ikke hverken GPS eller nogen ting, men så må jeg jo selv styre. Det kan jeg jo også nok. Nu kan jeg i hvert fald tage farten lidt af, for jeg kørte alt for stærkt. Men det kommer helt af sig selv, når man indhenter nogle biler. De kører 35. Også selvom man må køre 50 eller 70. Men der kommer til at gå nogle dage, inden vi kan komme til at høste. Og jeg spoler selvfølgelig så langt frem i dagene, som vi overhovedet kan. Men der kommer altså nogle jobs ind imellem, vi er nødt til. Og skal have lavet inden. Det er at holde vores nye maskine. Eller ikke nye, jeg har egentlig bare leget. Og jeg tænkte, hvis det nu er virkelig ikke lige mig at køre med den, så synes jeg, det var dumt at begynde at købe den. Men sådan en gammel, gammel Massey Ferguson skårelægger, som den her, skal vi lige prøve. Og se, om vi kan hælde ud af at køre med. Det burde faktisk ikke være så svært. Men det blev sjovt. Det blev lidt noget andet, end at køre med dem, vi plejer. Nu må vi se, hvordan vi får dem på. Det gør vi nok ud fra. Så må vi ud. Det gør vi. Kan vi, om vi også skal sætte den her. Nej, det ser ud som om, at kraftoverføringen den egentlig sætter sig på af sig selv. Så skal vi da ikke bøvle med det. Så har jeg lige lejet en header trailer. Skærbordsvogn. Og det er jo nok verdens mindste skærbordsvogn. Den er i hvert fald ikke ret indviklet at finde ud af. Det håber jeg da ikke den er. Og så legede jeg den lige med en trekant på. Det er lige et tilkøb. Der tjente de lige 100 øre på det. Jeg kan da vide, om jeg ikke kan få den længere ind. Det kan jeg nok ikke. Og så må man bare skubbe lidt. Men planen var faktisk ikke, at vi skulle om og slå græs i dag. Jeg havde egentlig håbet, at vi kom til at høste, men fordi at jeg ikke lige har kigget ordentligt efter, så blev det ikke lige at høste, vi skulle i dag. Men det går nok alle sammen, tror jeg. Så skal vi lige have den sat på. Så kører vi det nemt om til en mark. Hvor skulle vi ellers køre hen? Det er jo ligesom marken, vi skal arbejde på. Og jeg er også spændt på, hvor lang tid det tager. Det ved jeg faktisk overhovedet ikke. Og den mark, den kommer vi jo nemmest om til ved at... Jeg kører ikke imod noget der. Det gjorde jeg jo nok alligevel ifølge spillet. Så må jeg lige køre lidt længere herover. Så ryger der nok et skilt lige om lidt. Det skilt der, det plejer vi faktisk at være rigtig gode til at køre ned. Det kunne I jo se i slutningen af episoden i går. Jeg skulle egentlig have stoppet noget før, så I ikke kunne se, at jeg bare havde mig det skilt dernede. Skal I nu være med det? Så må vi jo betale for at få sat et nyt lidt op. Og så kan vi vist endda køre den her vej. Det håber jeg, vi kan. Og så drejer vi lige her. Nej, hvad var nu det? Jeg synes, den opfører sig ikke helt, som den skal.
Nå, jeg må køre lidt over i den ene side, så vi ikke får det skærbord, der er ravet helt af i lygtepælen. Det går nok. Det her, det er jo en gammel, gammel maskine. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor gammel den er. Men den er noget gammel, fordi den drejer på baghjulene, når man drejer på rattet. Og så er der nok mange, der tænker, ja, og det gør de alle sammen. Men det gør de faktisk ikke. Jeg har faktisk selv engang i starten af 90'erne, så det vil være længe siden, der har jeg selv kørt med sådan en skovlægger. Næsten magen til den her. Det var bare en hester. Så det vil nok sige, det var nok Fiat eller New Holland, der lavede den dengang. Nu er spændt på, om jeg kommer herind nu. Ej, jeg kan da overhovedet ikke komme rundt med den der. Hvad gør vi? Hvad gør vi for at få den med ind på mark? For jeg kan ikke komme igennem der med skærbord på. Den falder også snart af alligevel, tror jeg. Nå. Jeg må finde på et eller andet. Hvis vi nu kører herned og så bakker ind, kan vi ikke det? Det kunne da faktisk være lidt smart, hvis vi kunne. Så kører vi godt nok lige igennem mandens hæk og hans mark. Det er ulempen ved mange af de her fine maps, at de har alt det her stakit og hegn og pæl og jeg ved snart ikke alt hvad. Det her, det ser det ud til at gå. Yes, lækkert. Så skal vi have sat den her skærbordsvogn et eller andet sted, så den ikke overhovedet står i vejen, når jeg skal til at skovlægge. Det kunne være herovre ved de her buske her. Hvis vi nu sætter den der, så er der ikke så meget, vi ikke kan. Det passer faktisk godt fint, men den lige bliver sat ned oven på sådan en træstup der. Den gik så lige igennem af bund, så den er jo gammel. Jeg har regnet med at have leget en maskine, hvor bunden var rødden i vores skærbordsvogn. Men det er jo billigt. 3800 for at lege den her. Med vogn og skærbord. Det kan vist ikke gøres billigere. Så. Nu er det spændt, om jeg overhovedet kan få den på. Det kunne jeg. Så er vi jo næsten klar. Det var vi så ikke helt, nej. Hvad er nu det? Det der, ikke? Det havde jeg ikke lige regnet med. Men det var sådan set det gode ved den vogn der, men nu står det faktisk ret dumt. Nå, det er der ligesom ikke rigtig nok at gøre ved. Jeg skal ud og have lukket den låge. Det kan jeg lige gøre med det samme. Det gør vi her. Det er ikke alle, man kan rende hen til lågen og så lukke på lågen, selvom det ville nok være det mest realistiske at gøre. Nu prøver vi delenemme at hisse den her op. Og så må vi se, om den kan slå græs. Det kan den. Og så må vi lige se, hvor hurtigt den kan køre. Den kan da faktisk køre ret stærkt. Den er ikke så bred som den skovlægger, vi har derhjemme. Men det er der ikke noget at gøre ved. Så det tager nok lidt længere tid, det her. Så jeg ved ikke, om vi skal gemme den, eller om vi bare lige skal bruge den til det her ene projekt, og så levere den tilbage, og så sige, at tak for lån. Om på den mark her, der skal vi faktisk også have alle de træer, der er fjernet. Og hernede igen, der vælger jeg bare at dreje her, fordi vi kan alligevel ikke komme herind med vores rive, eller nogen som helst ting ind i hjørnerne. Så kan jeg godt sætte noget cruise control til. Den kan køre 20 der. Vi sætter den lige op til 22, så er vi i hvert fald sikre på, at det ikke er på grund af mig, den bremser nogle steder. Men sådan en skovlægger her, som jeg har kørt med i model Hesteren. Og jeg tror faktisk dengang, at det hed Fiat Agri. Fiat Agri. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. De sagde vist bare altid Fiat Agri. Jeg tror, det var dem, der lavede den. For den havde fuldstændig samme farve som
Fiat traktorerne, de er mørke, orange, eller da Fiat de lavede dem mørkere. Og samme farve som vores presser, det hedder også hester. Så det tror jeg, at det er dem, der har lavet den. Den var faktisk lavet sådan, at når man med styretøj, her kan man faktisk se nede på, der går jo faktisk nogle styrestænger ned til hjulene, der gør, at den kan dreje. Det er jo faktisk en fordel at have sådan en her, der kan dreje. Men den vi havde, den bremsede faktisk forhjulene på en eller anden mystisk måde. Ude i hver forhjul, der sad der et, der sad der så et dæksel. Og når man pillede den af, så sad der en kæmpe stor kæde. Den var mega kraftig. Og det var så den, der gik ind fra motoren af, der fik den til at trække. Og så når man drejede, så tror jeg faktisk, at den bremsede det ene hjul, så den kunne dreje den anden vej. Eller den vej, hjul var bremset på. Og det virkede faktisk rigtig godt. Den kunne nærmest vende lige nøjagtigt der, hvor man holdt. Hvis man holdt stille og drejede helt til den ene side, så kørte den ene hjul overhovedet ikke rundt. Den stod nærmest bare stille. Og det var jo rigtig praktisk. Lige bortset fra, at hvis det er på sådan en fin græsmark, man skal bruge igen, så skal man ikke lave det nummer. Fordi så, vil der jo, så vrider den jo græsset i stykker. Hele vejen rundt. Og så er der ballade i luften. Og en anden ting ved det, som man godt kunne få et chok over, det er, at når sådan en maskine den bliver lidt ældre, og den bliver en lille smule slidt, så kan de kæder der faktisk også springe. Og når de springer, så er der kun en vej. Og det er rundt i en cirkel. Og det går eddermame stærkt. Så der kan man godt få sig et chok en gang imellem. Fordi man bliver nærmest slynget af sædet, når den lige gik i gang med at dreje af egen fri vilje, når kæden den sprang. Så det var, det var spændende at prøve. Det var ikke sjov i den forstand. Og man skulle lige, når der kom ny kæde på, så skulle man lige vende sig til, at den nok ikke... den måde, ja, man havde i baghovedet, at det kunne ske igen. Og det var faktisk ikke sjovt. Men så var det. Det var en super fin maskine. Og den havde vi så heller ikke noget skærebordsvogn til, så den kørte vi op og rundt med skærebord ude på vejen. Så fyldte vi lige lidt mere. Jeg tror, den var 4 meter. Jeg ved ikke, hvor bred den er. Det står vist ikke en sted. Men den er ikke 9 meter bred i hvert fald. Det er den ikke. Men den laver da nogle utrolig fine skar. Faktisk. Men dem skal vi have spredt. Fordi på den mark herom skal vi faktisk have hø. Og det er jo det, vi skal se, om vi kan nå, inden vi skal i gang med høst. Nu kan vi jo ikke komme i gang med det høst, når det er snitten, der er foreløbig. Og så planen var egentlig, at jeg ville vente med det her, indtil vi havde høstet det sidste. Og havde fået pakket majtaskeren væk, og fået fyldt vores kornlag op, og alle sådan nogle ting. Men det gik jo som sædvanligt ikke efter min plan, fordi jeg lige havde planlagt lidt forkert. Men så kom jeg i tanke om, nu skal vi prøve noget nyt. Vi kan ikke bare køre og rydde op derhjemme hele tiden. Så skulle vi prøve den her. Og den synes jeg faktisk, den er lækker. Den kører rigtig godt. Og jeg håber også, at I synes, at det er i orden, at jeg lige bruger lidt penge på at lege nogle maskiner en gang imellem, så det ikke er det samme, vi kører med hele tiden. Det er også derfor, vi skifter traktor en gang imellem. Det er for, at den lige skal blive lidt anderledes. Og når vi kommer hen til vinter, der bliver det jo faktisk endnu mindre. Altså der er der jo ikke alverden at lave. Men det må vi finde på. Det kan godt være, at der kommer nogle episoder, hvor vi fodrer nogle dyr, og vi fælder. Vi skal have fældt en masse træer herom. Det glæder jeg mig til. Og jeg skal have købt mig en motorsav, så jeg er nødt til lige at gemme et par tusind euro, så jeg kan ikke bare frose alle mine handlæg. Der er også nogle andre maskiner, vi skal have købt i forbindelse med, at vi skal til at ordne træer i vinterperioden, og vi skal have skovlet sne, og vi skal have det kørt væk. Og det kan vi jo passende gøre med vores nye store gule vogn, som jeg nok ikke tror, vi kan læse af med inde i vores kornsilo. Det var simpelthen dumt at købe sådan en stor vogn til det. Og nu må jeg nok hellere snart begynde at køre op og ned, fordi ellers så det her forår, det er da faktisk gjort ret bredt. Men det er nu også lige meget. Det kan vi lige gøre, når vi kommer herhen. Så skal jeg lige trykke på den der.
så den kører lidt langsommere. Se, den her, den vender jo faktisk ikke så skarp. Hjulene, de kunne godt have været lavet sådan, at de bare stod fuldstændig på tværs, faktisk. Men skin og vemme, det var det, man gjorde dengang. Den er nok fra, hvad, 70'erne måske? Vil jeg gætte på. Det er jo nærmest det årti, jeg er født i. Ikke fordi jeg kan huske de her maskiner, fordi der boede jeg faktisk inde i en stor by. Der boede jeg ikke ude på landet. Og jeg kan ikke huske, at jeg nogensinde var på landet dengang. Den skal der faktisk bruge meget at vende på, den her. Det er der lidt skuffet over. Så de fire skar nede i forrige, det må jeg hellere lave op i den anden ende. I det tror jeg faktisk, at det passer så nogenlunde. Og GPS, det er der som sagt ikke noget af. Så det må jeg lige selv styre. Det kan jeg også godt. Jeg er faktisk rigtig god til at køre lige. Se, hvor det lige er. Ej, det er det faktisk ikke. Så må jeg hellere lige svinge rundt her, så kører en halv omgang mere. Og hvordan det ser ud bagefter, det kan være fuldstændig ligegyldigt, fordi vi skal have det spredt. Når det lige har lagt, eller det vil sige, når det kunne vi egentlig godt gøre, og rimeligvis dagen efter, så skal det lige spredes en gang. Og så kan vi jo så tage det som hø i løbet af, jeg kan ikke huske, hvor mange dage det skal ligge, men det er vist ikke så meget. Men det er... Det her, det går fint. Og når jeg går ind og kigger på, hvor mange subscribers der kommer, så er det jo helt vildt. Og episoden i mandags var der jo rigtig mange, der gerne vil se. Jeg tror faktisk, det er den episode, der er blevet set flest gange i løbet af de første 24 timer, den har været lagt op. Og det synes jeg, det er helt vildt. Vi er oppe over 200 visninger. Det har jeg aldrig drømt om at komme op på. Men det var rigtig lækkert. Så blev jeg endelig ved med det. Så nu må vi hellere hævne og så køre herned i den anden ende. Så får vi lige pludselig 5 rækker heroppe i foran. Det synes jeg ikke. Så. Jeg ved ikke, om jeg når at blive færdig med det her i dag, men og jeg tror ikke, jeg kan hyre en medarbejder til det. Det kunne jeg. Nej, se der, det kan simpelthen ikke. Jeg skulle bare lige prøve. Jeg ved ikke, hvorfor de absolut altid vil dreje, når jeg går ind og prøver at hyre en medarbejder. Men det gør de altid. Men det synes jeg, det kunne jeg da faktisk ikke med den store snitter, vi havde. Det undrede mig dengang faktisk, fordi normalvis, hvis man pløjer en mark, så kan man bruge medarbejdere til at køre på den. Men så skal vi måske bare se, om vi kan køre den med en almindelig worker. Ej, jeg kører færdig. Jeg kører færdig. Sådan. Og der kommer stadigvæk mange kommentarer. Det er rigtig rart. Og jeg prøver jo så vidt muligt at opfylde alle de ønsker, der er med forskellige flot. Med, jeg trykker lige på forkert knap. Med forskellige mods, som man gerne, eller traktorer, og hvad har man, som man egentlig godt kunne tænke sig, at vi kørte med her i spillet. Det prøver jeg så vidt muligt at få købt ind til de forskellige opgaver, der er. Og det er ikke fordi, at jeg ikke vil, men der skal helst gerne være noget at lave til dem. Ellers så er det ligesom lidt spild, vi bare køber en traktor og lader den stå. Så ser man jo heller ikke sin yndlingstraktor køre rundt. Så det giver nogle muligheder til vinter faktisk, når... der var lige en autosave. Til vinter, når vi skal til at arbejde med nogle træer og nogle skov. Og det kan jeg jo bare vælge, at vi ikke skal gøre med de traktorer, vi har.
Og så kan jeg jo købe nogle af dem, som... Eller ikke nogle af dem. Der er faktisk lige to mærker, som der er blevet spurgt om. Og det kan jeg... Det er, den ene, det er Fendt. Og den anden, det er en lille Fiat, faktisk. Og det skulle egentlig gerne være en 80-90'er, men den har jeg ikke kunne finde. Jeg har en 110-90'er. Og hvis jeg finder en 80-90'er inden... Ja, det hed de gamle Fiat. Det hed de ikke New Holland. Det hed de Fiat. Hvis jeg finder en 80-90'er, inden vi skal bruge den, så er det selvfølgelig den, jeg går efter. Ellers så har jeg kun indtil nu kunne finde en 110-90'er. Der har de også været lidt flink med hestekraften, fordi den kan man få i en turboudgave, og så har den lige pludselig 162. Og det er jeg sikker på, en 110-90'er den ikke har, eller aldrig nogensinde har haft. Fordi mig bekendt, så er det første nummer, det er jo mange hestekræfter, de har. Og for at få en med 162 heste, så skulle den vel nærmest hedde 160-90. Og det gør den ikke. Og det gør den heller ikke på numrene. Så skulle de have lavet numrene om, så den hedder 160-90. Så ville den nok være en lille smule større. Jeg har faktisk også en lidt større Fiat, der var med i mod contest her tidligere på året. En 140-90. Men den blev taget ud af konkurrencen om bedste mod på grund af... Det var vist ikke helt i orden, det de har gjort. Jeg ved ikke, om de havde været over at stjæle noget fra en anden mod af, uden at få lov, eller... Der kan være mange ting. Man får ikke alt at vide. Men den har jeg egentlig kun brugt det en gang, og det er fordi, at der er ingen forskærm på. Og jeg har en eller anden idé om, at hvis jeg har en firehjulstrukken traktor, så vil jeg rigtig gerne have forskærm på den. Det kan godt være, at der heller ikke er det på den næste Fiat, men så køber jeg den alligevel, fordi det er der en, der har ønsket. Men hvis jeg selv spiller og selv skal vælge, så vil jeg ikke købe ind med forskærm. Uden forskærm selvfølgelig. Jeg skal have forskærm på. Jeg har selv for mange år siden prøvet at køre en traktor uden forskærm, en firehjulstrukken traktor. Og det kræver faktisk, når det er mudret, så kræver det jo, synes jeg, nærmest, at man visker ruden ren hele tiden. Fordi det sviner af pommer til. Men det samme den laver hjulspind, så har man det hængende op over både vinduer og alt muligt. Ja, nu kører jeg lige lidt på tværs her, for det kan egentlig være lige meget, når vi skal have det spredt. Det går faktisk også lidt hurtigt, hvis jeg ikke skal vende i enderne hele tiden. Ikke fordi jeg har travlt, men det kunne godt være, at blive kedeligt at se på et tidspunkt. Men nu vælger jeg lige at se det lidt herindefra, så vi ikke ser det udefra hele tiden. Så kan jeg lige se, om den har noget inden. Nej, det kan, man kan ikke åbne hverken dør eller nogen ting. Men den mark her, jeg er godt nok spændt på, hvor mange baller det giver. Høballer. Og dem skal vi jo have hjem og have brugt til køerne til vinter. Og så skal vi have solgt nogle. Og jeg tror faktisk, at vi får lige så meget for dem, når vi sælger dem, som dem vi egentlig køber. Så vi kunne egentlig bare vælge at sælge alt, hvad vi havde af hø og halm og hø og hakkel, så han har sagt. Men hø og halm, og så bare vælge at købe det, vi skal bruge. Det tror jeg ikke, det er det store underskud i. Og hvis jeg bruger en lille smule flere penge på at købe, det er jo ikke helt realistisk, at man bare køber alt foder. Det er det ikke. Men det kunne være måden. Det kunne også være, når vi kommer hen over den første vinter, så har jeg en idé om, hvor meget vi egentlig skal bruge hen over vinteren. Fordi det ved jeg slet ikke nu. Slet ikke. Det kan være, at vi har alt for lidt. Det tror jeg nu ikke. Og det kan også være, at vi har alt for meget. Så jeg ved ikke, hvor meget der turde sælge af det. Men nu får vi se. Det bliver alligevel lidt sjovt, når jeg skal have alle de rundballer, der er kørt ud igen. Og det er jo nok ikke sikkert at lave en episode på det. Fordi det bliver jo nok rigtig kedeligt at se på. For mange er jeg derude. Og det skal det jo ikke være. Det skal jo helst være interessant hele tiden. Og det synes jeg da, når vi lige skifter lidt rundt i maskinerne, som vi gør her, så kan vi godt bruge 3800. Hvis det nu har kostet 25.000 at lege, så har jeg ikke gjort det. Og der har jeg faktisk købt.
Jeg tror nok, at selve maskinen her koster 18.000, og skærebordet koster 25.000. Og det ved jeg ikke lige, hvor de har de tal fra, men det er lidt dumt, at skærebordet er dyrere end maskinen, synes jeg. Men sådan var det nok. Så er vi nødt til at stoppe for ikke at køre ind i et træ. Det passer mig egentlig også fint. Fordi så kan vi jo lige flytte den her skærebordsvogn her. Jeg går lige til at slukke den der. Jeg slukket faktisk. Jeg ved ikke lige hvorfor nogle gange når jeg trykker nu. Det skete der lige i episode den anden dag. Så trykker den to gange. Det var ikke lige meningen. Og det panel jeg bruger til det skulle helt det gerne allerede være slidt op. Sådan. Der var oven i købet lige en lille trap jeg kunne træde på. Den kan vi sætte der. Så er det tilbage til arbejdet. Sådan, så kan vi lige starte herovre. Sådan en maskine her, den brugte vi jo faktisk mest til at skovlægge raps. Faktisk. Det synes jeg ikke, at man kan i spillet. Der er ikke noget herinde, man kan gøre der, men skovlægge raps. Og det tror jeg jo, man gjorde dengang. Jeg ved ikke, om man stadigvæk gør det faktisk, men det gjorde man jo dengang, for at så lå, så blev det lagt ned. Og så lå bælgerne, eller kernehusen, eller hvad man nu lige skal kalde dem. Så blev de tørre, og så var det utroligt meget nemmere for mig, taskeren, at ryste kernerne ud, eller rapsfrøene, eller hvad det nu er, man lige skal kalde dem. Få dem rystet ud af bælgerne. Det var derfor, vi gjorde det. Jeg ved ikke, om man gør det mere. Det har faktisk ikke taget så lang tid, som jeg troede det her. Jeg synes faktisk måske, det tager lidt længere tid med den anden. Selvom den måske er bredere. Men vi har også gjort det på en lidt anden måde den her gang. Nu kører jeg faktisk nogle lange runder. Og det betyder meget, at vi ikke skal til at vende hele tiden. Og det siger jeg lige nøjagtigt nu, hvad jeg skal til at vende. Det var flot. Men vi er jo nødt til at vende en gang imellem. Så får vi lige lagt alle de her sådan flotte gule og orange blomster ned. Jeg ved ikke, hvorfor der ingen lille blomster er her. Det plejer det da at være. Det er det nok ikke. Det er nok en slags ukrudtsgræs, som har valgt ikke at gro. Sådan. Det kan ikke være længe mere der. Jo, der var de lille foran os. Så de er her altså stadigvæk. En gang med, man er nødt til lige at køre lige ud, for lige at få det sidste med der. Og når vi så er færdige med det, så skal vi have det spredt. Og sådan en har vi ikke. Men den kunne jeg jo passende lige købe, når vi kører ned og afleverer den her. Og så er den jo lige klar til, at vi kører ned og henter den med en traktor og kører op og går i gang, så vi kan få det tørret og få det presset. Og så skal vi igen til at køre baller hjem. Men det kan jeg jo faktisk se på visningerne, at det er der mange, der gerne vil se. Og jeg vil også rigtig gerne selv køre halm. Jeg synes det er sjovt at ligge og køre rundt med den lille minigraver. Jeg har faktisk godt prøvet at gøre det med en af de der store gummiged her i spillet. Det synes jeg faktisk ikke, det er så nemt. Som med den lille. Det var sådan set heller ikke så nemt at køre rundballer, men det synes jeg faktisk ikke, at det var min skyld. Der var faktisk en lille fejl ved maskinen med de baller, den lavede, der gjorde, at jeg ikke kunne stikke noget igennem. Anden at jeg kørte helt lige ud.
Så det bedste, det ville egentlig have været at have en grab på, som der kun var et spyd på. Så tror jeg da, man kunne ramme hver gang, fordi hvis jeg prøvede at stikke to spyd ind i en balle, så gik det bare galt. Men de her baller her, det blev big baller. Eller mini big baller, eller hvad vi skal kalde dem. Det kunne være, at jeg skulle gå ind og se, om jeg kunne finde en... finde et mod, så jeg kunne lave nogle større baller. Det tror jeg faktisk, at der er derinde. Det synes jeg, jeg har fået at vide. Emil, som jeg spillede multiplayer session med på et tidspunkt, at der skulle gerne være en hest, der presser et eller andet sted og lave baller, der er 6.000 liter i, og ikke 4.000, som egentlig er normalt. Så det kunne være, at jeg skulle prøve lige at grave efter det en dag. Det er ikke sikkert, at jeg når det, inden vi er færdige med mark her, men så har jeg endda til en anden god gang. Så vi også ligesom får prøvet noget andet. Selvom hvis man skal snakke om det realistiske i det, så er det jo ikke... Sig mig, har jeg kørt en hel runde uden at have sænket af skærebord? Ej, jeg kom nok bare lige til at trykke her. Jeg synes nok, der var et eller andet, jeg skulle lige... der var noget på min finger, så skulle jeg lige banke ned i... det kan jeg godt gøre her imellem knapperne, faktisk. Men der har jeg så lige ramt. Og nu glemte jeg, hvad jeg snakkede om. Jo, det er jo ikke... der er jo ikke ret mange landmænd, som skifter maskiner og traktorer så tit, som vi egentlig gør. Men det gør vi. Fordi det kan godt, ellers så bliver det jo det samme og det samme. Jeg kunne godt have kørt herom og skårelagt med... med vores John Deere og så vores store skårelægger, hvis det var det. Men... det var da underligt, at han sidder godt nok højt op i den maskine der. Eller? Det kunne jeg godt have gjort, hvis det var det, men det har vi jo gjort før. Det var bare en anden traktor. Og det skal vi ikke. Vi skal prøve noget forskelligt. En gang imellem. Og det gør vi på den måde, og så må det jo være lidt urealistisk. Og hvis I synes, det bliver for urealistisk, så tager jeg jo gerne og læser kommentarerne og svarer tilbage på, hvad vi eventuelt så kunne gøre, hvis der er nogen, der har nogle gode idéer. Men jeg synes, den her måde her, den er fin nok, så får alle egentlig nok på et eller andet tidspunkt opfyldt et ønske om at, få en traktor med i spillet, eller en maskine med i spillet, og vi får kigget på nogle forskellige maskiner. Og det er jo lidt det, det gælder om. Og så pludselig skal være god underholdning, og det skal være sjovt, og jeg skal hygge mig med det, og I kan sætte og grine af mig, når jeg laver noget møg. Det skal jeg til. Og så må I gerne grine. Så det er jo mig for hyggens skyld. Vi sidder her alle sammen. Nu mangler jeg kun lige og skal have ordnet den lille trekant her. Og så er vi færdige. Men den mark her, den blev jo på et tidspunkt, synes jeg jo, når alle de træer dernede, der står helt op af hegnet, og alle dem derovre, som egentlig står mere i vejen, når vi får dem fjernet, så tror jeg faktisk, den mark her, den bliver meget, meget rarere at have med at gøre. Den nu lige absolut lige mente, jeg ramte det hjul der, så må vi jo gøre det på en anden måde jo. Hvad er det, der foregår? Der sætter vi ind. Det kunne vi komme til der. Jeg kan lige rende over og åbne den her med det samme. Hvis jeg kan. Ja, det kunne jeg godt der. Så kan vi køre ned og aflevere den her igen. Og
så kan jeg jo ikke se at trække nu, fordi der bare ligger dynget helt væk i en ordentlig bunke græs. Det er ligegyldigt. Det var cirka der. Heldig at spillet er god til at hjælpe mig, når jeg ikke selv kan finde, hvor det er. Nu må vi se, om vi kan komme tilbage og komme ud herfra. Uden at vælte både stakit og træer og... Se om jeg lige kan få det brede ud der, og så lige få den rettet op. Det kunne jeg jo ikke. Det kan jeg ikke. Jeg troede ellers lige, at det var snedet i jorden, det der. Det var det så ikke helt. Så skal vi lidt mere lige ud. Lige igennem. Ej, hvad er det, det samme? Ah, næsten. Nu må den ikke gerne... Behøver den ikke at have nogle kollisionsproblemer, den vogn der. Det gik. You made it, Rambo. Ej, fis. Ej, ha! Det var delen nemme idiotisk. Havde jeg lige sat og troet, at nu var vi home free, og så kører jeg gå og hjælpe mig ind i en pæl. Sådan. Nu klarede jeg det. Det skulle jeg faktisk også gerne. Hvad står der på de skilte der? Land und Forst... Vi må køre derinde med landbrugsmaskiner og skov. Redskaber. Det gør vi så. Jeg kører faktisk op i bilen. Jeg synes det er dumt at jeg ikke må køre den her vej herom. Ja, der er heller ikke nogen der har sagt noget til det endnu. Nå. Den ligger der langt frem. Nå, det er nok fordi jeg kørte ind i den pæl der. Så står det hele jo stille. Så kan den der skærbord der jo godt glide fremad. Kan du vide hvad det er for noget det derinde? Om det er også... Åh, der er indkommet køb med dyr. Det har vi heller ikke prøvet endnu. Det der, det går også galt, godt ikke det? Nej. Så må vi hellere blink. Og hellere prøve om det der rotorblink, det virker. Det gør det. Den er ikke... Det er så nem at køre med den her. Faktisk. Nu kommer der en, han skal herom. Nu kører han ind bag ved mig, så holder han og dytter. Det går endnu. Puh her. Så kan vi godt køre hen og levere det her tilbage. Ikke jeg kan holde den vej her. Det skulle jo ikke være noget galt i. Så er vi ved at være her. Vær så god. Sluk, så får han det igen. Må ikke selv han slukker det rotorblink der. Return. Okay. Så skal man lige væk herfra. Return. Okay. Det er nok så man ikke kommer til at levere noget tilbage, som man kommer til at fortryde. Så skal vi faktisk lige ind og se om om vi har sådan en til at sprede med. Okay, jeg kan ikke lige huske det. Dem skal vi også solgt, de der ruller og alt det der. Nu kan jeg ikke huske hvad den hedder, den der til at sprede med. Hvor står alle de kompressorer henne? 4 styk. Jeg har selv købt en af dem. Og hvad var det? Det var bare en rive. Det ser det ikke ud til at vi har. Sådan en skal vi da lige have. Det er en en tæller. Og ja.
Den er lille der. Ej, det var, vi leger en. Det koster 2800. Sådan. Så er den faktisk lige klar. Ej, den var da kæmpestor. Ej, kan vi komme rundt med den? Ja, det må vi kunne. Vi skal ikke bruge det ret længe. Det var egentlig også det, vi nåede for i dag. Nu fik vi prøvet lidt nostalgisk maskine. Gammel maskine, kan man nok kalde det. Jeg skal have noget lys på. Og så står den lige klar til, at vi kan køre herned. Og tage den til næste gang, så kan vi hurtigt få den mark kørt over. Måske endda få lavet nogle andre jobs. Så jeg vil køre hjem og sætte min for transit. Og så vil jeg finde en traktor, vi skal ud og vende hø med. Ja, høbænder hedder det selvfølgelig. Ja, jeg kunne ikke huske, hvad det hed lige før. Og den tror jeg lige, jeg vil have vasket inden, og så vil jeg lige over og smurt lidt op. Over i vores værksted. Og med det vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.